Hej og undskyld. Og velkommen til et nyt episode af Vi på FF vil genopstå. Det kører ikke helt for os, det gør det ikke lige. Vi havde jo en god en god start på foråret med en 3-2 sejr over Esbjerg. Det så egentlig ganske fornuftigt ud. Siden da, så er det faktisk kun gået en vej, det er ned ad bakke. Kasiakowski scorede dog igen i kampen efterfølgende, men vi tabte 3-2. Tabte 1-0 til Sønderjyske. Stuegjort til Horsens, Kasiakowski scorede igen. Og så tabte vi 2-0 til OB. Det betyder, at vi ikke kommer på den 6. plads, vi har drømt om overhovedet. Vi har 28 point, og jeg har 10 point op. Det betyder derimod, at vi faktisk er voldsomt presset nu. Og det bliver vi den kommende gruppe, vi kommer i. Vi skal møde Hobro i den her kamp. Og jeg tror, det bedste for os, det vil være at få nogle point nu. Det betyder også, at jeg laver lidt om i taktikken igen. Går tilbage til min 4-4-2. Lidt offensive kanter. Det kører ikke helt for os. Det gør det simpelthen ikke. Vi er i voldsom krise. Jeg ser Kasiakowski ind på angrebet. Op ved siden af Alisson. Prøver at spille ham der. Han har scoret nogle mål. Og en god afslutter. Så jeg tænker, det kunne være en mulighed for ham at komme derop og ligge. Og se, om vi kunne få ham til at score nogle mål derop. I stedet for at ligge og arbejde ude på kanten. Ja. Det er svært lige nu. Det er det godt nok. Og jeg er ikke længere sikker på, at vi overlever i den her. Vi er stadigvæk sikre i vores bestyrelse. De har stadigvæk troen på os. Eller på mig. Og det bunder nok også i, at vi har jo faktisk en kvartfinale i pokalturneringen. Nok ikke lige noget, jeg vil satse det helt vildt på. Det må nok indrømme. Det kunne da være sjovt at komme lidt langt i den. Der er nogle gode hold, som vi faktisk har mulighed imod. Jeg vil også sige, at vi har da også en mulighed mod Sønderjysk i en pokalkamp. Men det bliver svært, det gør det. Men nu må vi se, om vi kan vinde over dagens modstander for Hobro. Jeg håber det virkelig, virkelig meget. Men nu må vi se. Vi må godt se, hvordan det går. Lige for at tage startopstillingen, det gjorde vi ikke rigtig før. Sommerville kom på højkant, Røykjær på venstre. Op foran har vi Kasiakowski og Alisson. Jens Jakob Thomasen og Sjæl på midtbanen. Alisson Augusto, Boxall, Den og Fischer i forsvaret. Og på målet har vi Alfie Whiteman. Jeg har skiftet Whiteman i stedet for Ingvarsson, fordi jeg synes, det han har ikke gjort det særlig godt. Lukket alt for mange mål ind de sidste par kampe. Så nu må vi se, om Alfie Whiteman kan gøre det en smule bedre. Håber jeg da selvfølgelig, han kan. Det går lige stærkt nok. Så ja, nu må vi se. Sådan der. Jeg skal lige have farten lidt op. Men en sejr Hobro, det er dele nemme krævet, det må man sige. Det er nu. Vi kan overhale Hobro i tabellen. Lige inden vi skal, nu kan jeg ikke huske det her med, hvordan de blev inddelt grupperne og så videre. Så jeg ved ikke, om det er en fordel for os at vinde. Men jeg tænker, at pointen er godt lige meget hvad. I det her nedrykningsslutspil, som vi så skal ind i. Du ramte mig lige i hovedet. Ligger den ind over Sjæl, Den er med derovre. Ligger den ind over, der sker ikke det helt vilde. Indkast til Hobro. Jeg har da også været ved at gøre mig tanker omkring, hvad gør vi, hvis nu jeg bliver fyret? Hvis det nu går så galt, at vi ikke overlever, og vi faktisk bliver fyret, så kan det være, at jeg skal finde mig et nyt job, jo. Og så har jeg været inde og spørge ind i gruppen på Facebook, hvad gør vi, hvis vi bliver fyret? Og der var en, der skrev, at vi skulle da bare jeg skal da bare finde en ny klub, og så arbejde mig tilbage til Viborg igen. Og den tanke kunne jeg egentlig godt lide, at vi så lader om til at generobre Viborg på en eller anden måde. Men ja, nu må vi se. Ja, vi har da vores job endnu. Vi har jobbet endnu. Så. Og selvfølgelig overlever vi det også. Det er da ret sikker på. Ej, det går elendigt, mand. Det går så elendigt.
Nej, nej. Vi har brug for en sejr. Vi har simpelthen snart brug for at få de tre point for en gang skyld. Og fordi det her, det er så elendigt som noget kan være, altså. Det kan godt være, at vi skal til at lave taktikken helt om. I stedet for at genbruge de taktikker, jeg har brugt før, og så prøve at lave noget helt nyt. Kom nu. Sådan der, Thomasen. Alisson. Så er det frem med den. Spil nu, spil! Alisson samler op. Sommerville. Sjæl. Alisson. Skud ud! Hvor er det irriterende, mand. Røg her. Thomasen. Røg her med Jørgensbak. Det kommer jo ikke der ind til nogen for pokker. Røg her. Man kan blive lidt træt. Nej. Sådan der. Eller så må vi undskyld. Slet ikke få ramt tacklingen ordentligt. Det bliver bare noget chubangbold, altså. Kom nu! Få den nu væk. Få den nu væk. Nej. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Selvfølgelig skal de score. Det er klart. Nå. Hvad skal vi gøre her? Nej, men altså. Det er jo ikke noget, jeg bliver sur på dem. Kan vi sætte dem ned? Eller skal vi prøve noget helt andet? Spiller en 4-3-3. Kører vi rigtig smalt. Genpres. Jeg ved ikke, om det lykkes. Spil en 4-3-3. Jeg tvivler på, at det lykkes, men vi kan altid prøve. Jeg tror faktisk lige, vores backs, de skal måske ned og... Og det er mere almindelig baks. Kom så. Der sker bare ingenting. White man. Ligger der op foran. Om for pokker Thomasen. Så kom der i gang. Sådan. Boxhall. Er det sådan? Bliver sendt afsted? Skyd! Sådan, mand! Vigtigt! Vigtigt! Sjæl. Thomas.
Smith. Alexander, kom der. Sjæl med frispark. Skyder. Der skal samles op. Det bliver ikke. Ja. Jamen, det har da hjulpet en lille smule. Det hjælper en lille smule. Det kan godt være, det er det, vi skal prøve lidt fremover. Prøv at lave nogle ændringer i det her, fordi det lykkes jo egentlig meget godt, det her. Utroligt nok. Mathias Bastos. Og Peter Pedersen. Sådan der. Bastos, kom så. Sådan, skyd. Sådan. Nej, hvor er det sindssygt, mand. En 4-3-3 simpelthen. Det er da godt være, det er det, vi skal prøve. Og lave om til en 4-3-3 i stedet. Det er meget mærkeligt, men... Det ser ud til, det var. For så allerede prøvet den i manden, der er sådan rigtig. Men der er sket der noget. Det er godt spil. Kom så, Thomas. Man skal ikke skyde, altså. Få noget afleveret. Der er 3 angreb ind i boksen. Den skal bare ind til dem. Nej. Godt. Pedersen. Det er fint. Den. Boksen. En tilbage. White man. Jeg har dårlige nerver. Nej. Sådan, White Man. Og der skete noget, siden vi fik ændret den taktik her. Det er der ingen tvivl om. Det går nok. Sådan der. Så er det afsted. Se, 3 mand afsted. Det er eddermame god. Altså, vi får 3 mand afsted jo, lige pludselig. Vi har 3 mand hængende op. Altså, så sker der bare noget. Det tror jeg faktisk, det kunne være rigtig godt at bruge noget mere af det her. For vi har nogle spillere, der godt kan spille angriber. Så skyder du. Nej, overlægger. Nej. Nej. Fischer. Skyd! Læg den over. Nej, så skyder du jo. Nej, Alisson, han kunne have haft hat-trick der, mand. Fischer. Det er Smith, undskyld. Sådan. Han er afsted igen. Han er flyvende. Altså, når Augusto... Målspark. Helt ærligt. Nå, han bliver skåret i frispark. Så skal du bare have den frem, kammerat. Sådan der. Er der nogen mere? Op og pres der. Ja, okay. Vi får det ændret lidt undervejs. Det
Det er faktisk okay. Jeg tror... Ja, nu skal jeg simpelthen ikke huske det her, hvad jeg gjorde. Og så røg her derop. Og sådan der. Og så var jeg inde og ændre her. Til smal. Op igennem midten. Lave tempo, tror jeg. Også for det første gang. Tror jeg, jeg gjorde. Genpres. Der. Nej, det var til midtbanen, var det ikke? Og... Så. Vi prøver. Så må vi se, om det lykkes. Godt, vi skal lige til sidste kamp overstået. Nej, vi har faktisk fået vores gruppe. Den tror 24.3. Nå. Fik der det penge også? Det var, det var tiltrængt. Hvad har vi nu? Minus 4 millioner. Det begynder at se bedre ud med økonomien. Ah, men han gør det sgu godt, Alisson. Han gør det faktisk rigtig, rigtig godt. Og har stedet en del af værdi. Det er super godt at se. Nå, jeg vender lige tilbage med vores nedrykningsgruppe, og så ser vi, hvilken gruppe vi kommer i, og hvad vores muligheder er. Godt, vi har fået vores nedrykningspulje. Vi har fået Hobro, og så er der også med 29 point og 23 point til Vendsyssel, 18 til Randers. I forhold til programmet, Vendsyssel, Hobro, Randers, det er jo hold, vi skal vinde over. Altså, lad os se, Vendsyssel har vundet 2-0 og står uafgjort i den her sæson. Det er jo egentlig okay. Hobro har vi stået udgjort med 2 gange i sæson. Og det er ikke lovende. Og Randers har vundet 2-1 og 2-2. Det hold, vi får point imod. Der er ikke nogen, hvor vi sådan tænker, at det har været helt umuligt. Så har vi lige vores pokalkamp mod Sønderjyske. Der har vi så tabt begge kampe den her sæson. Så det er jo super. Men næste afsnit, det bliver pokalkampen her om lidt mod Sønderjyske. Jeg tænker, vi skal pokalkvartfinalen, det skal man have med. Og så tænker jeg, at efter pokalkvartfinalen, jamen, så tænker jeg, vi skal måske hen, hvor vi begynder at afgøre, hvad der sker i den her nedrykningspulje. Om vi skal ned og spille playoff. Og der kan vi da hurtigt lige kigge en gang, hvis vi skal spille playoff, hvordan ser det ud lige nu. Første division. Lyngby, Fredericia og Silkeborg, de ligger og kæmper lidt. Vejle er stukket af, så det ser ud til, at de i hvert fald er på vej mod en Superliga-sæson. Så ja, det ser jo godt nok ud. Middelfart ligger faktisk nummer 6 i første division. Det er faktisk meget sjovt. Lad os lige tage en division, når vi er i gang. Har vi noget, hvor vi tænker, wow, den er ikke afgjort nu, den her i hvert fald. Hold op, der er mange hold, der ikke kvalificerer sig til noget som helst. Det ser også nogenlunde fornuftigt ud. Det ser jo, der er en fejl, fordi at det her hedder FC Vestjylland. Og det er fordi, jeg har fået sådan en namefix til mit spil. Og de tror så, at FC Vestjylland stadig eksisterer. Så det passer selvfølgelig ikke. Det hedder ikke Vestjylland længere. Det hedder Slagelse. Boldidræts klubforening, et eller andet, den duer. Så det passer selvfølgelig ikke. Nå, det skal vi ikke snakke om nu. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi kan klare os. Klar overlevelse. Vi havde nok forventet et eller andet sted, vi nok skulle ligge hernede omkring. Men de kort, vi har på hånden, så ser det faktisk okay ud, synes jeg. Det ser okay ud. Vi skal overleve. Det her prioritet nummer uno, som man vil sige. Så lad os se, hvad sæsonen bringer. Næste afsnit, det bliver kvartfinale mod Sønderjyske i pokalturneringen. Og det ville da være dejligt lige at have den som en lille ekstra gave, hvis vi nu kunne gå videre og måske få en semifinale. Hvem ved. Tusind tak, fordi I så med. Kan I have det godt.